Halløj, velkommen til den her video. Som I kan se, så sidder jeg simpelthen i en bil lige nu, og jeg sidder foran førersædet. Hvorfor gør jeg det? Jeg har fået kørekort. Yes, man skulle ikke tro det, men Albert Dyrlund har fået kørekort, mine damer og herrer. Lige nu, der sidder og holder og venter på min ven, der skal køre med. Så I siger til derude, hvis I skal have et lift. Jeg tror godt, I kan gætte, hvem det er, når I ser det her. Der står far på lågen. Og hvad er det for en anden film, der også står far på lågen? Uha! Det er Lillebær. Han har spillet med i Far til 4. Han spiller faktisk Lillebær. Ja, der har vi dig, hvad så? Kom ind med dig, mand! Det er sgu lækkert. Jeg har lige fortalt, hvem du er, og hvad det er, du laver. Ja. Du har spillet med i Far til 4. Du spiller Lille Per. Eller da du var lille, ikke? Nej. Nej, det har jeg ikke. Du er Lucas Graham. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Eller han ligner. Lookalike. Men vi skal ud og køre i dag. Altså, min far, han er jo politimand, så du skal nok køre... Altså, køre okay, godt, ikke? Okay, skal lige se, hvor vi starter det. Der. Ja. Første gear, første gear. Ja, koblingen. Koblingen. Ej, for sat. Din far er ikke hjemme nu, vel? Tror jeg faktisk, han er. Så det kan godt være, han kommer ud. Okay. Nej, altså. Folk derude tror ikke, jeg har kørekort. Stille og roligt, kobling biler. Ja. Ja! Hvor for sat. Hvor for satan, hvad mand? Det var til på at gå. Jeg håber ikke, din far ser med. No trip. Satan, hvad mand? Det er dejligt dag i dag. Ja, det er... Skal vi sætte noget musik på, eller hvad? Ja. Hallo, der skulle du AUX? Nej, det er der ikke. Er det ikke? Kan vi køre noget rock eller sådan noget? Hvad siger du? Kan vi køre noget rock? Nej, nej. Satan, han skulle aldrig give mig det kørekort, mand. Nej, man. Det var dummeste fejl. Satan, mand. Hvad kan du? Der kan godt være ret glat her. Og små børn, der gør det små. Ja, ja. Kæft, hvor er han lort til. Han kan ikke finde ud af at køre. Altså, jeg tager nu kæft, mand. Han er ligeglad med, om der er glat, og der er små børn. Vi skal have benzin på nu. Jeg kan se, den siger... Fuck, mand, jeg kan ikke finde ud af at tage benzin på. Kan du det? Jeg kan godt. Kan du høre, hvad der er, BS? Det er Lucas Graham. Det er min lookalike. Once I was 7 years old, my mama told me go. It was a big, big world. Bliver du glad af det? I love it. Glad af det? Ja. Kom nu, bus! Fuck, hvor er det varmt. Hvad er det lavet? Nej, der er skruet op for varmen. Hvad laver bussen, mand? Den står og blinker. Men nu skal vi ind og tanke. Ja, så skal bussen, mand, flytte sig. Hvor sidder kapslen? Så tager vi der. Okay. Jeg har aldrig prøvet det før. Slur den mine penge nu, eller hvad? Ja, ja. Vi har skært lige for helvede. Hvad skal man? Skal jeg bare klikke? Ja. Vi har skært lidt. Ja. Og hvornår skal vi så stoppe? Når du har lyst til det. Det er med 100 kroner, mand. Sådan. Og det er... Det er det, mand! Så kører vi. Så er der unger der, BS. For satan der, mand! Perfekt. Så kører vi lige noget god CD. Når solen den forsvinder fra de hjemlige himmels høje, så forsvinder jeg også. På Korsdag! Det er været mit motto. Mit navn er Günther, men folk gerne kalder mig Otto. Hvad passer på musik her? Det er min yndlingssang, det her. Det håber jeg virkelig. Jo, det er hov. På Korsdag! Hvad laver du? Hvorfor har du en klokke i bilen? Hvad tror du? Når der er tøser, og der er tøser. Nå. Fordi det er jo faktisk ulovligt at bare dytte folk. Men der står ikke nogen lov om, du ikke må ringklokke folk. Eller du må ikke dytte af folk uden nogen grund. Ja. Hey, tøser! Jamen, der er ikke nogen tøser lige nu. Hey, tøser! Det virker faktisk... Albert, kør! Det kommer! Men synes du ikke, jeg kører meget godt, Bias? Jo. No. Sådan da. Jeg kører skide godt. Træk igen! Prøv at sige, jeg gør det ikke lige nu. Nej, jeg gør det ikke. Hvad så, smukke? Nej, men det er fucking en lille pige. Det kan jeg ikke. Nå, det er jo rigtig. Så hvordan kunne det være, at du bestod? Giver det ikke rigtig nogen mening? Det giver ikke nogen mening, at du har bestået. Jeg fik kortere, eller hvad? Ja, du kører som en skrald, mand. Det kaldes så fedt, BS. Jeg kører rundt med en, der hedder Helge. Han var sygt cool, og vi kører 20 minutter. Og jeg fik simpelthen at vide, at til køre på, der må du ikke snakke med ham, der sidder ved siden af. Jeg sagde ikke noget, og så begynder han at spørge til mig, og siger, hvad laver du til dagligt? Jeg laver YouTube og sang. Og så blev han helt imponeret og blev sådan, åh, for satan da. Så begyndte han at snakke om Gran Canaria, og så sagde han, drej her ind til politistationen. Og så bestod jeg. Så det er sådan, jeg gjorde det bedst. Hvad tænker du? Jeg tænker, og så henter vi vores kammerat Victor. Jo, det lyder på. Kommer Victor? Jeg tror da. Der kommer et. Så er han der for satan da, mand. Hvad så, Victor, mand? Hvad så? Hvad satan er det, du har med der? Den her. Victor, det kan vi ikke. Det kan vi da godt. Altså, hun ligger allerede ned. Jeg mener, der skal ikke hun i bilen. Har du kørt på? Troede B.S. han skulle køre. Satan. Har du ikke sagt har det til ham? Har du fået kortet? Hvorfor skulle jeg ikke bestå? Ja. Der er en ven med i skoven. Ja, ja, vi skal i skoven. Skoven? Skal vi i skoven? Ja, vi skal i skoven. Jeg tror, vi skal ud og køre. Nej, for helvede, det var ikke. Vi tager i skoven, og du kører stand.
Okay, jeg kører til skoven. Ja, vi gør det for hunden. Okay, ja. Nå, hun er sød. Bare kør stille og roligt, så hun ikke... Hvorfor? Jeg ser flyve hun ud. Synes du ikke, jeg kører stille og roligt? Nej. Hvad skal der? Stille og roligt for min. Yes. Så kører vi i skoven, eller hvad? Og roadtrip med den her bølle. Hvad er det, den hedder? Vilma. Hvad var jeg til skoven? Hvad var jeg skoven? Hvad så, Victor? Er der noget musik, hunden kan lide? Ja. Det er hendes yndlingssang, det der. Do you remember? September. Der skal du også dreje ind. Ja. Hvad siger du? Der er heste. Tænd så, der er heste. Hej. Det er vennerne. Vilma vinker. Det er hestevennerne. De kender mig, når jeg går i rideklub om torsdagen. Går du i rideklub? Ja, for helvede da. Jeg skal være plus 40, men jeg fik jo lov, fordi jeg kan lidt med den hest. Nu skal jeg være plus 40. Det skal jeg altså huske, når I er ude at køre, så skal jeg lige ud og få lidt luft. Fuck dig. Albert, du kører godt nok dårligt. Nej, det gør jeg sgu ikke. Jeg er en af de bedste bilister, og hvis I møder mig derude, så bare kom over, eller... Skal de gå i dækning? Er der is på den her sø, eller hvad? Du har lagt det lort i din sæk. Lad være med at minde mor om det. Det var en god tur i skoven, gutter. Yep. Okay. Hvad laver I? Hvad sker der derinde? Ikke noget. Hvad laver lyset? Den, har I ødelagt den der deroppe? Hvad laver den? Hvorfor siger den det der? Victor! Faktisk så har mig og BS jo en challenge omme bag til dig. Prøv at kigge, hvad der er omme på sædet. Det var helt ret, Victor. Vi stopper lige her. Jeg stopper her. Midt på vej. Ja, okay. Jeg gasser simpelthen op, og så skal du lege med den der imens, og se, hvor mange du kan få, okay? Jeg ramte 1. 2. 3. 4. 5. Hvor meget fik du? 7. Fik han 7? Ja, 7. Nice. Smak og glad. Så er det af med bedste. Er det en med den? Så er det med den her. Han har også et hamster. Det er sgu da en kanin. Nej, det er et hamster. Det er sgu da en kanin, BS. Nej, det er et hamster. Prøv at. Jeg har altid sagt, det der var et hamster. Aldrig kører med Albert. Aldrig. Vi har kørt i 2 biler lige før. Jeg kører sgu da godt. På under 1 minut. Så nu. Spis. Hold nu kæft, hvad gør det, mand? Er du på den eller ikke, mand? Vi skal højtalere, gutter. Højtaler. Jeg har ikke udlagt. Hold nu kæft, mand. Jeg kan jo ikke køre, mens jeg koncentrerer mig om jer, mand. Jeg kører sgu meget godt. Nej, det gør du ikke. Oh, det gør du. Nej, det gør jeg kraftigt. Hvem synes Albert kører godt? Hvem synes Albert ikke kører godt? Dem derude synes jeg kører godt. I skriver lige, hvis jeg kører godt. Nej. Ja, ja. Det her, det er jo kraftedme en Ford Punto. Ikke en Volkswagen. Jo. Italiano restaurant. Italiano grand. Skal vi tage på McDonald's, eller hvad? Mag. Men gutter, så prøver vi McDrive. Det har jeg ikke prøvet endnu. Kæft, det bliver spændende. Det ville være utroligt pinligt, hvis du gik i stå på en McDrive. Nå gutter, vi har også glemt at fortælle, at der simpelthen kommer en ny sang fra mig. Den kommer ud den 10. i 2. 10. februar. For jeg kunne se det på dig, mærke det på dig, der var kemi. Hvad så gutter, hvad er det? Skal I være med i noget video? Jeg er lige fra kørekort. Tillykke. Tillykke. Vi mødte nogle drenge her. Er det ikke en god YouTuber? Abonner ham. Vi ses, mand. Vi ses. Så skal vi på McDrive, gutter. Er I klar? Ja. Okay, gutter, det er første gang på McDrive. Vi tager den stille og roligt. Ingen panik. Og der er ikke nogen, der råber af mig eller noget, fordi så går jeg... Okay. Det kan blive af. Tak for det. Det er Daddy Dyrland. Åh, nej. Ja, hvad skal I have, gutter? Vi skal have 1 cheeseburger, en McFeast, 2 cheeseburger, stor pomfrit, og skulle du have en cola? Ja, og en stor cola? Ja. Ja, gør det. Og hamburger, ja. Og 1 til cola, stor cola. Åh, oh, for satan. Hvad så, Astrid? Det er Daddy Dyrlund. Det er Daddy Dyrlund, Astrid. Det er McNuggets. Nej, vi skal ikke have 9 McNuggets. Det er ikke til dig, du husker. Nå. Ingen tvaler, Albert betaler. Nej. Kan du holde den? Kan det fandme være stærkt? Fedt. Og få den steinet. Har vi fået det hele? Ja, vi har fået det. Hjælp mig! Hvad så gør, skal I med i video? Kom, sig det hej. Hallo, hej. Jeg har fået kørekort, piger. Tillykke. Tak for det. Det er meget hyggeligt. Okay. Ja, vi gik lige så, girls. Hej. Hej. Så er der mad, gutter. Hvor er min mad? Jeg
Hvorfor var det egentlig mig, der skulle lægge ud? Ja, sådan er det, når man kører. Har du lagt mærke til, hver gang du har været i drive med mig? Har jeg givet med? Ja. Tak for det. Der skal ikke noget i morgen efter skole. Der må du godt komme mig indenfor. Det har sgu da været mega hyggeligt at køre rundt i dag, har det ikke? Jo, men du kører stadig ret dårligt. Ej, jeg er sgu da god. Jeg har jo køregård lige her jo. Det er midlertidigt. Vi har haft det alt for nice. Like, hvis I godt kunne lide den her video, og hvis I godt kan lide BS og Mr. Vicky. Og så skriv også lige, hvis I kunne tænke jer, hvor vi faktisk laver sådan en drive-thru prank. Hvor vi kører rundt på McDonald's og laver sådan noget griner. Det kunne vi faktisk godt. Ja. Kunne vi faktisk. Ja. Jeg har en idé til det. Ja. Men det vil jeg ikke afsløre. Ja. Vi ses, tak fordi I så med. Og så pas på vejene derude, fordi jeg kører rundt. Vi ses, hej!